Hypnose, det er en helt almindelig tilstand, og vi befinder os i den rigtig mange gange i løbet af vores liv, og også mange gange i løbet af et døgn. Hypnose, det er den tilstand, som vi kommer i lige inden vi falder i søvn, og lige inden vi vågner igen. Måske kender du det også, lige inden du vågner, søndag morgen, du har god tid til at vågne, og så befinder du dig i den her tilstand, hvor man samtidig kan være i sine drømme. Man kan også godt høre, at der begynder at ske nogle ting ude omkring, men man kan være i sine drømme. Man kan flyve, man kan svæve, man kan gå igennem beton eller være 2 steder på én gang. Men vi havde 3 dødsfald inden for et år. Begge mine forældre døde af kræft, og min svigermor døde af et hjertestop. Et år efter min mor døde, det var den sidste, der døde, der gik jeg ned med en depression. På 9 år fra 2001 og frem til februar 2010, hvor jeg blev udskrevet sidste gang, der har jeg været indlagt i alt 24 gange på sygehuset. Jeg har haft et årligt medicinforbrug på omkring 70.000 kroner. For at løse problematikken skal vi over i det underbevidste sind. Hvis det var en computer, så ville det svare til harddisken og styreprogrammerne. Databasen af information, det er det, der vi har oplevet i vores liv. Den starter, når vi bliver født, og så lagrer den alle vores oplevelser, følelser, farver, fornemmelser. Tanken om en sprøjte, den er sådan ret slem, fordi så får jeg det altid sådan rigtig ubehageligt, især sådan lige her, og det begynder at trykke, og jeg har det som om jeg kan mærke sprøjten inden under min hud og sådan noget. Det er rigtig ubehageligt. Når vi arbejder med hypnoterapi, så kommer vi jo ind og arbejder med nogle af de svære ting, nogle af de ting, hvad man har oplevet tidligere. Det kan være mange ubehageligheder, der ligger tilbage. Så det kan have den bivirkning, at man undervejs i løbet af en session kommer ind og mærker nogle ting, hvor man bliver ked af det, eller hvor man bliver vred. Den første gang man kommer, der har man en rigtig god lang samtale. Først så får du selvfølgelig at vide, hvad er hypnose og hvad er hypnoterapi og sådan nogle ting. Og bagefter så har man en lang snak, hvor man ligesom laver en positiv side og en negativ side. Man starter med den negative side, fordi det er jo sådan, som man har det nu. Hvad er det for nogle følelser, hvordan er ens liv og sådan nogle ting. Det startede med, at jeg kom ind, sagde goddag, og så satte vi os ned. Og så stillede han mig nogle spørgsmål, som hvad jeg hed, hvor gammel jeg var, om jeg var, så videre. Og så hvordan frygten viste sig. Og der skulle jeg først fortælle nogle oplevelser, jeg havde haft, som gjorde mig utilpas. Og så skulle jeg bagefter komme med nogle forslag til, eller nogle mål, jeg havde sat mig. Hvad jeg gerne ville have skulle være bedre sådan til efter hypnosen. Og så sagde jeg, at jeg vil gerne både før, efter og under sprøjten have det godt. Altså ikke blive panisk eller noget. Og så efter vi havde snakket om det, så skulle jeg så lægge mig ned og lukke øjnene og tage nogle dybe indåndinger, og så kom der noget beroligende musik på. Hypnose, det er jo tilstanden. Hypnoterapi, det er det arbejde, vi gør i tilstanden. Hypnoterapi, der går vi blandt andet ind og spoler båndene tilbage, kan man sige. Vi spoler ind tilbage til der, hvor symptomet det startede, eller hvor problemet det startede. Og hvis man arbejder med en psykolog, så kan han meget ofte komme til at arbejde fra sådan 5-6 års alderen, fordi det er det, vi kan huske, og vi sådan med vores bevidste sind kan huske. Men hvis vi arbejder med hypnose, så kan vi meget ofte spole båndene endnu længere tilbage. Vi kan gå tilbage til 2-3 års alderen, eller måske endnu længere til spædbarnsalderen.
selvom man ikke kan huske det, så er det jo lagret inde på harddisken. Jeg har selvfølgelig også snakket med en psykolog, mens jeg var syg, og mens jeg var indlagt i Augustenborg. Og ved en psykolog, hvis jeg ligesom forestiller jer, at mit liv det er en tidsel. Ved en psykolog, der kunne jeg brække toppen af tidslen, fordi jeg kunne komme tilbage til, at jeg var en 5-6 år. Min første ting, jeg sådan husker, det var, da jeg var 5 år, hvor min far er i gang med at rasere hele køkkenet og er gal og alle sådan nogle ting. Og længere tilbage kunne jeg ikke huske. Da jeg kom i hypnose, så kom jeg helt tilbage til at være helt spæd. Og den angst, jeg oplevede som barn, den oplevede jeg allerførste gang, da jeg var helt spæd. Så da jeg kom i hypnose og kom der tilbage, så fik jeg ligesom roden revet med op. Så første gang hypnose, der kunne jeg allerede mærke, sådan lige umiddelbart efter jeg var vågnet, at det slet ikke var så slemt med sprøjterne mere. Før der havde jeg jo siddet og rystet og gnidet mig selv på armene, bare ved at tale om det. Og der talte jeg om det, jeg forestillede mig, at der sprøjter knæk under huden. Og det rørte mig slet ikke længere. Jeg havde ingen trang til at gnide mig selv på armene eller noget som helst. Det var slet ikke ubehageligt længere. Men jeg ved så ikke, hvordan det kommer til at være, når jeg sådan skal have en sprøjt. Jeg ved ikke, om jeg er lige så kæk på det tidspunkt. Det kan jeg jo kun håbe. Men lige nu der har jeg sådan en rigtig selvtillid, hvad det angår. Når vi arbejder med hypnose, så går vi ind og arbejder med årsagen til sygdommen. Årsagen til ubalancerne. Derfor vil det mange gange være sådan, at når vi går ind og arbejder med for eksempel depression eller angst, så vil det meget ofte være sådan, at du vil finde ud af, at du ikke har behov for de medicintyper mere. Fordi årsagen er fjernet, det vil sige, så er symptomerne der heller ikke mere. Det jeg synes, der er kanon ved hypnoterapi, eller det man egentlig skal tænke over, fordi selvfølgelig er der nogen, der har brug for medicin og sådan nogle ting. Men alt det medicin, jeg har fået igennem årene, det er rigtig meget. Det har kun haft bivirkninger. Jeg har fået elektrochok, over 200 elektrochok, som har ødelagt min korttidshukommelse og mange ting. Det hjalp mig overhovedet ikke. Da jeg kom i hypnoterapi, det lavede den forandring, som jeg gerne ville have. Ud på, at jeg skulle sådan se tilbage på oplevelser, jeg har haft, for at finde ud af, hvilke oplevelser der udløste min frygt for sprøjter. Jeg huskede oplevelser for helt tilbage til, da jeg var 2 år og stadig boede i Hamburg med mine forældre. Og det var så, at jeg havde prøvet at age en kat, som så havde krasset mig, og skulle jeg så forestille mig, at jeg kunne nærmest som mit nuværende selv gå tilbage og hjælpe den lille person, jeg var dengang. Det var meningen, at jeg skulle have haft en blodprøve, men der valgte jeg så at springe fra nærmest det sidste øjeblik. Og det var så fordi, at jeg fik et tilbagefald, uheldigvis, fordi at der var nogen, der kom til at nævne smerten i forbindelse med sprøjter. Og så fik jeg et panisk anfald. Det hele blev bare ligesom før hypnosen. Jeg er igen bange for sprøjter. Jeg får ubehag i armene. Og det er simpelthen så ærgerligt, fordi at jeg havde det simpelthen så godt efter hypnosen. Og om morgenen, der var jeg bare klar på at tage den der blodprøve, men det er jeg ikke længere. Nu er det bare det samme som før. Jeg skulle måske bare have ventet, eller været mere forsigtig med at tale om de emner, indtil jeg var helt sikker på, at jeg var kommet over det. Men det var bare den der smerte, der blev beskrevet, det var for meget. Så kom det tilbage igen. Men selve hypnosen har været en rigtig god oplevelse. Fordi den styrke, jeg fik efter hypnosen, og virkelig den selvtillid, jeg fik, det var fandme det hele værd.